Kvalitet til lavere priser, det er der jo mange af os, der godt kan lide, og derfor har jeg også Carsten Randrup med mig her fra Autoparts, fordi noget af det, I har indført, Carsten, det er Tomahawk. Nu håber jeg har sagt det rigtigt. Det er helt korrekt. Det er Tomahawk. Det er et brand, vi introducerede i efteråret 24 og har med på Autoturen, og har fået rigtig, rigtig god respons på det. Og ud fra det, og ud fra den respons, vi modtog på turen, jamen der har vi udviklet sortimentet, og det glæder vi til at præsentere på messen i dag. Ja, fordi til Autoturen, der havde I jo ligesom fået den første sending, kan man sige, hvad ved udstillingen. Og det er simpelthen den respons, I har taget med. Det er responsen derfra. Vi fik rigtig godt feedback på det, både positiv og negativ feedback. Kvalitetsmæssigt, der var der thumbs up fra alle kunder, der så det. Der var lidt omkring versionen på værktøjsvognen. Den synes, det var for høj. Nogle kunder synes, det var for høj. Andre synes, at højden var super. Og det har vi lyttet til, så vi introducerer i dag en vogn nummer 2, som er lidt lavere. Den har 7 skuffer i stedet. Der er glade jo. Der er nogen, der bliver glade, ja. Men så er der 7 skuffer i stedet for 10 skuffer. Okay. Og så har vi også lyttet til, at kunder har sagt, jamen prøv at den med 10 skuffer var fyldt i stort set alle skufferne. Det gav ikke så meget fleksibilitet til selv at vælge nogle indlæg, så man kunne personificere vognen. Og det har vi også lyttet til. Så 7 skuffer, der er der 4 skuffer, der er fyldt, og så har man 3 skuffer til at hvad det hedder, design selv. Jeg bliver jo nysgerrig, når du siger sådan noget, jo, fordi jeg tænker jo, det lyder næsten for godt til at være sandt, at man kan justere, men hvor lang tid går der så? Nu er det jo ikke så lang tid, Autoturen egentlig var der, så det er jo ikke år, vi snakker om, hvis man skal... Nej, vi havde jo arbejdet lidt på det inden. Okay. Og så er vi så privilegeret nu, at vi har et team siddende i Østen, der arbejder for os derude, og er rundt og besøger de leverandører, vi udvælger. Og når de så har forberedt det arbejde, jamen så flyver vi ud, enten produktchefen Christian eller jeg, eller gør vi sammen, så flyver vi ud og laver de endelige godkendelser, så vi er klar. Og derfra så går der typisk 2 måneders produktionstid, og et par måneder på søen også. Og noget af det har vi så fået fløjen hjem for at være klar til messen nu. Ja, og sådan er det. Det er jo VIP i dag, jo. Det er VIP. Men Carsten, nu siger du, at I har team siddende derude. Er det en måde i dag at kan være agil på? Det er den måde, vi er agile på. Ja. Vi har været så heldige, at vores teamerkollegaer i Sydafrika, de havde et hold derude, som vi egentlig har overtaget fra dem. Okay. Fordi vi er lidt længere i udviklingen, end de er. Og Tomahawk er i dag mere end bare håndværktøj. Vi kommer med andre produkter også. Vi kommer med et batteriløftebord blandt andet. Der kommer en valnødblæser. Og der kommer noget montørstol og lidt andre småting, som er spændende. Allersidst, jeg bliver nødt til at spørge, hvad er en valnødblæser? En valnødblæser, det er et miljøvenligt renseprodukt, hvor det er, at du har et tryk og sug i samme maskine, og bruger valnødstykker til at blæse sodet ren med på topstykker eller i turbo, eller hvor det nu er, du har sodet sæt. Så det har... Det har bogstaveligt forstand, så er det valnødder, du blæser med, ja. Tak for os lige at gøre mig lidt klogere på det også. Tak for det, Carsten. Velkommen.